Jamen OCD, det er jo en sygdom med tvangstanker og tvangshandlinger. Altså det er simpelthen en sygdom ligesom forkølelse? Nej, det er en psykisk sygdom. Okay. Ind i hovedet. Altså der er ikke nogen vel, men der er noget, der siger noget i en, at noget man skal gøre. Okay. Kan du give os et eksempel på det? Ja, det kan jeg i hvert fald. For eksempel nu, at der er mange, som der går, og så går de så de halvvejs, så tænker de alligevel, har jeg nu låst døren, eller har jeg ikke låst døren? Og så nogen bliver der bare nødt til at gå tilbage efter den. Og så det tænker de måske 2-3 gange. Og så de går simpelthen frem og tilbage 2-3 gange? Ja. Jamen, det er jo for nogen så kommer det i puberteten, fordi der er meget usikker. Så der kan det i hvert fald godt skubbe det meget på vej. Altså det er sådan med forældre og sådan noget der? Ja, og skolen. Ja, skolen så mobning og sådan noget der. Ja, præcis, det kan, altså det er jo kærester og sådan noget. Ja, så videre. Og det siger, det skubber... Det skubber den på meget. Det skubber simpelthen OCD i ryggen, altså sådan, til at springe ud. Okay. Men husk nu, det var også arveligt. Så det... Der er også nogle, der har det for helt små. Ja, okay. Ja, altså, når du siger, det er arveligt, det vil sige, det er ikke alle, der får den i... Nej, altså... I puberteten. Så altså, det kommer på et eller andet tidspunkt, eller hvad? Ja, altså, det er jo forskelligt. Når det er, for eksempel hvis faren har haft en snært af det, ikke også? Så kan det godt komme i løbet af livet. Måske 10-18 års alderen. Eller måske når man bliver gammel. Okay. Jamen det er oftest børn og unge i 10-18 års alderen. Fordi de er usikre, ikke også? Ja, det er det der med puberteten igen. Ja, det er det. Ja. Men det kan jo også forekomme hos ældre, det må jeg aldrig glemme. Okay, så ja. Så ældre mennesker kan simpelthen også bare få det sådan? Ja. Også sådan, hvis de bliver usikre, hvis de mister en mand og sådan noget? Ja, præcis, så kan det jo især godt forekomme. Ja, okay. Ja, det er med en 50-50 kombination. Af hvad? Af kognitiv terapi og SSR med de... Mener du ikke SSRI? SSRI medicamenter, det vil sige lykkepiller. Dem har jeg godt hørt om, det er dem der gør dig glad. Ja, de gør en glad. Jeg har vist også hørt, at de indeholder stof fra bananer, kan det passe? Det gør de også. Okay. Bananer, de gør det faktisk også ret glade, hvis du spiser en stor mængde af dem. Jamen så tror jeg skal ned og have en banan.